hedder Petrine, og jeg går på medielinjen på Ørestad Gymnasie. Ørestad Gymnasie giver mig rigtig mange muligheder inden for medie og medieproduktion. Ikke kun at vi selvfølgelig lærer at lave film og lærer om film, men også, altså det giver mig også muligheder for at prøve det af med at have en karriere inden for medieproduktion i fremtiden. Vi har jo blandt andet vores samarbejde med TV2 Løje, der virkelig giver os muligheden for at prøve, hvordan det er at lave rigtig fjernsyn. Vi har en redaktion her på skolen, hvor det er, at vi en gang om ugen holder nogle møder, hvor vi diskuterer og kommer med masser af gode idéer til de her 15-minutters programmer, som der bliver sendt på TV2 Løje. Så har vi også vores OEG-samling, hvor vi har muligheden for at prøve det af at lave live-tv fra mediebyen af. Det er ligesom vores egen version af en morgensamling, hvor vi har værter, vi har kamerafolk og vi har producer, der ligesom sammen har et samarbejde om at lave den her morgensamling. Det er livestreaming for hele skolen. Udover det har vi også en Oscar-nat, hvor dem, der har lyst, de kan komme og mødes på skolen og se Oscar-uddelingen live sammen. Så har vi også Asta Film Festival, der er Ørestads eget film awards show, hvor det er, at vi screener produktioner, hvor det er, at vi og selv sammen med kompetente folk fra filmbranchen uddeler de her Asta-priser. Medieundervisningen på Ørestad Gymnasiet, den er helt i top. Vi har nogle fantastiske lærere, der selv har rigtig stor respekt for film og rigtig stor interesse inden for faget, hvilket man virkelig kan mærke. Det er virkelig fedt. Du vil lære meget mere end bare at klippe film. Om du så vil være skuespiller, filminstruktør eller noget som helst kreativt inden for mediefaget, så vil Ørestad og de faciliteter, som vi har mulighed for at have, de vil give dig et kæmpe indblik i, hvad der foregår både foran og bag kameraet. Ørestad Gymnasiet er samlet set rigtig præget af medie. Undervisningen vil jo altid ligesom gå i en retning af, at vi har elektronisk formidling. Det kan man se på, at vi har det her koncept med, at vi ingen fysiske bøger har, og at vi kun bruger computeren. Så har vi også Mediebyen, der giver os muligheder for at arbejde med professionelt kameraudstyr og tv-studier. Det giver os virkelig gode muligheder med at arbejde med de medieproduktioner, som vi skal lave i mediefagsundervisningen.